was told. Yep, yep. Thank you.
Tusind tak skal I have. Jeg har lige en lidt uartig historie. Ja, altså, jeg ved godt, I kan ikke tro i jeres egen ører, jeg kunne finde på at fortælle sådan noget. Men altså, der var en farmer i Irland, han skulle have pløjet en mark. Og så sendte han bud efter landsbytossen for at pløje marken. Og det gjorde han så, og så gik farmeren ud for at se, hvad slags job han havde lavet. Og det, Gert, du skal ikke sige så opgiv nu. så gik han ud for at se, hvordan pløjningen var blevet lavet. Det så fint ud, men det var par That's arie. A dirty one, Joe. Yeah, it is. It's a dirty one. It's a syphiliserede mennesker her. You don't tell dirty jokes to syphiliserede mennesker. I'm sorry, I apologize. Syphiliserede, yeah. So var det to arieler på hver et par kvadratmeter, som ikke var blevet pløjet. Så sagde farm, hvorfor ikke pløjet de der to arieler? Så sagde jeg, men de to arieler, de har sådan lidt en sentimental betydning for mig, fordi det første de der ariel på et par kvadratmeter, det var hvor jeg først stiftede bekendtskab med den modsatte køn. Og den anden, det var hvor hendes mor stod, så sagde han, jamen, sag mor ingenting, Johan sagde, mæh, you got dirty money. Come on, let's have a round of applause for that one. Loch Lomond. So skal vi have en sang her, Loch Lomond. So tager vi om kvæde par gang først. Går vi ikke det? Jo. Oh, you'll take the high road and I'll take the low. My young bonny brass, where the sun shines bright on Loch Lomond, where me and my true love will never end. And bonny, bonny sands of Loch Lomond. I'll take the high road and I'll take the low road, and I'll leave Scotland. We parted on yon shady fen, a steep, steep side of Ben Lomond, where in the broken heart knows no silent spring, the sign we must be while we're parting. Oh, you'll take the high road and I'll take the low road. I'll be in Scotland. The bonny, bonny banks of Loch Lomond. Jeg på vej hjem fra byen en aften. Det her, det var i Odense. Og det var klokken 4 om morgenen.
Og så vaklede han stille og roligt i gaden. Så var det politipatruljer, der kørte forbi. Så sagde en politimand til den anden, ved du hvad, ham der skal vi lige snakke med. Så steg de ud i bilen, så steg en ud i bilen, så sagde jeg, hvor skal du hen? Klokken 4 om morgenen, så sagde jeg, jeg skal til foredrag. Så sagde jeg, hvem holder foredrag klokken 4 om morgenen? Så sagde han, det gør min kone. Yeah. Jeg har en slem, skal vi stå der med en slem joke? Skal vi det? Ja. Bad people. Jeg ved ikke, om jeg tør eller nej. Nå, det tør jeg godt. Jeg er ellers meget generet, som jeg har sagt før. I et hver pub i Irland, ude på landet, ikke også, der har man sådan en hund, som tilhører puben, og den ligger sig over i krogen, besinnet den der turf fire og hygger sig alt det der. Så det var lige først på eftermiddagen, så der var kun to mænd i puben. Og hunden den lå over i den ene hjørne og slikkede sig selv mellem benene. Så sagde den ene til den anden, hold kæft, det har jeg altid ønsket, jeg kunne det der. Så sagde han, giv mig en hundekik, så kunne du måske få lov til det. Nu har vi noget rock bottom her, altså. Det er så det, altså. I to, I skulle heller ikke for, altså, I kan godt være heroppe ved siden af mig, altså. Hvad så? Whiskey in, just take gears. Whiskey in the bra. Men vi får tage... In the bar. Nej, the bra. It's not the whiskey in the bra. It's in the bar. As I was going over far-famed Kerry Mountains, I met with Captain Farrell, and his money he was counting. I first produced my pistol, and I then produced my rapier. Say, stand and deliver, for you are a bold deceiver. Much your ring, you lure and laugh. Blackmore, my daddy-o, Blackmore, my daddy-o, there's whiskey in the jar. I counted out his money, and it made a pretty penny. I put it in
jeg har ikke flere historier, fordi den her generte, den plager mig. Så kan jeg da lige tage over, skal jeg gøre det? Jeg har også vokset op på en ø, ligesom Joe er. Men til at forske på Joe, så har jeg nogle historier fra det virkelige liv, ikke også? Det var min farfar, og det er jo så tilbage i starten af sidste århundrede, slutningen af sidste årtusind. De var i byen i Svendborg, og det var kommet ud på de små timer. Og så møder de natmanden. Jeg tror, nogen af jer ved, hvem natmanden er. Men det var i hvert fald ham, der gik ud i baggården og tømte de små spande, som var fyldt op i løbet af dagen. Han var i hestevogn, og der var en tønde deroppe. Og da min far og hans kammerat, de passerer ham, så sidder han op på bukken der, helt op på tønden, og har den ene arm helt nede i tønden. Så går op, de siger, hvad laver du, natmand? Hvad sidder du der og roder efter dernede i den spand der? Hold du op med det? Nej, siger han så, jeg har tabt min jakke. Ja, siger de så. Sådan en jakke kan man jo få flere af, der skal lade være med det. Jamen, det er ikke så meget jakken, det er fordi min madpakke ligger i den. Det er jo det her med en hånd. Så danser vi folk her. Wild Rover, so we're ready.